ham Jesper er kommet med nogle gutter. Jeg ved, om de har fanget noget. Jeg tror, de har været her i en halvanden time nu. Jesper, du kan da ikke holde til at være ude i det vejr her. Nej. Men du har tyk tøj på. Ja, du har lært dem at fange dem også. Ja, det er mig, der har lært dem det der, ja. Okay. Det er nok ikke Jesper, der har lært os det. Nå, I er ældre end Jesper, eller hvad? Ja, det er det nogle gange. Ja. Jeg ved ikke, måske. Om vi er så heldige. Ja. De kom lidt før mig. Jeg tror, det der. Også, de ringer derude igen nu. Ja, altså, ja, men vi fik også lige i går ved Poul Erik, i hvert fald i den anden sø, der ringede de, fordi der var isen. Der har jo været is på, nogle isfrie. Ja. Så der er der ikke blevet fisket så rigtigt, men der kan de jo nu jo. Hvad fanger I dem på? Ja, blink og gummi. Det er de her, primært på de her gummi fra Sorgen af, som kan købes på online fiskeri.dk. Ja vel, det ligner jo Haribo-blanding jo. De gør det flot i farverne. Det ender med, at jeg skal... Hvor lugter? Nej. Det lugter her i bordet. Lugter det? Det er frugt. Tror du noget? Kroppegård-magtigt. Jeg risikerer, at jeg æder sådan en kasse en dag, og så bliver jeg syg, og så får jeg ingen fisk. Nej, det lugter godt, det gør det. Og her... Nej, I tømmer jo min sø. Ja, og så har vi været op i bilen 4 gange også. Nå, ja, det tror vi så på, jo. Nå, vi fanger tigerne og havbasserne også. Godt nok. Den der var på regn til, om den skulle blive sådan havøjet, ikke? Sådan røg den her is derfor. Den ligner ja, en bækøje nu, så, ikke? Nej, det, den er stadigvæk kun de sorte prikker. Mørke pletter. Ja, der er en enkelt rød prik nede. Ja, ja, men en havøje, den har overvejende de mørke prikker. Okay. Og selvom den så har de røde, så er det stadigvæk en havøje, fordi at de der mørke prikker, de er meget markante. Okay, en bækøje, den ligner mere, den er... Det er ham der Picasso, der har givet dem nogle fine farver, og ved at sidde og male på dem. Er du blevet igen? Nej. Nej, det ligger vi vandet. Ja. Jeg skal videre. Han praler.